Ja, det er mere at tage i en rigtig rækkefølge også. Ja. Det er lige skravet af til birkeladet der. Ja. Nej, det kom for langt ned nu. Der var en lille pind der. Hold kæft. Det var det ekstra, det var utroligt. Og det bliver lige lagt her. Det hører til derovre i den punkt. Derovre. Så. Er det nede til fyreaften, tror jeg? Ja, det er det. Hvis de fortsætter, så er han ja. Tager han ikke taget? Nej, jeg tror, han tager hele muren ned nu. Ja, det tager nok helt gavnet der. Det skulle da gøre med, ikke? Nej, spærrene støtter det jo stadigvæk. Der skubber han lige lidt til. Stod lidt i vej spærret. Vi har skravet ind i skumpen. Ja. Vi havde væltet helt rundt ind til naboen, men skulle vi sidde og hive de håndtag der? Ja, så. Ej, der røg en lap der. Nu skal jeg bare se, nu tager han nok lægten der. Den var sgu rødden, den der meget. Ja. Så trækker han lige gør. Det siger. Hvis vi havde skulle stå og rive de lægter af, så har man stået med en kæmpe kobi, og man havde trukket og hæve i den, fordi den simpelthen ikke ville af, ikke også? Så tager han lige hjørnet der.